Goddag og velkommen. Jeg vil sparke en ny serie i gang. Det er så Minecraft Danmark og gæt selv. Jeg er Tandaman 3677. Og ja, vi har startet en ny bane her, og jeg har et mål, og det er at bygge en netherportal uden at snyde. Så og det første du skal gøre, det er simpelthen at direkte gå hen og så og slå et træ ned, hvis man kan sige det sådan. Og det er faktisk det du skal gøre. Så. Ja, jeg fik et achievement, mand. Det er mega fedt. Nej, det er egentlig sådan set 100% ubrugeligt, men ja, alligevel. Det er da meget fedt at få et achievement, mand. Og du skal faktisk bare starte med 11 stykker træ eller sådan noget. Så er det simpelthen, vi skal finde noget kul, så vi kan få lavet fakler, fordi at monster, de spawner simpelthen i mørke. Og fakler gør sådan lidt lyst, og så kan monster ikke spawne. Og så skal vi så finde noget, det er på træet her, vi skal bruge det til, så skal vi lave om til planker. Så skal vi lave sådan en pickaxe, eller på dansk en hakke. Og jeg har så en til venstre for mig, der er ved at dø af krigen. Så. Men ja, nu har vi så træet, og så skal vi så tager vi det her wood, vi har det her. Ja, så en lille, ja, grimme godt, det siger jeg. Ja. Og så laver vi det simpelthen om til planker. Vi klikker bare hele tiden på det her lort her. Og så laver vi så sådan en arbejdsbænk ud af det her. Og så, tada, der fik jeg en til achievement. Må jeg lige sige en ting? Det har bare shorts lidt om vinteren. Ja, det er sådan, du siger noget der til. Det er helt til venstre for mig, hun giver faktisk et meget godt argument. Jeg går rundt med badebukser om vinteren. Det er flot. Virkelig, der er mørkt, og der var måske et monster. Og det næste vi skal gøre, det er så at finde noget kul. Bottom. Der var ikke. Der er Tia! Du må ikke snøre mig. Hun sagde, der var kul, men der var der ikke noget. Og hvis I tror, at Dortia laver nogle let's play videoer med Minecraft, så glem det, fordi hun hader Minecraft så meget. Ja, men jeg er hjemme med dig, jeg har ikke andet at lære. Jo, du har masser at lære. Kold! Jeg fandt det! Sådan her! Så tager vi så noget wood her, ikke? Så sætter vi den der, så kan vi lave en sticks, men vi skal lave mere end 4. Vi laver mange! Sådan. Bum! Tada! Og så lægger vi en stik der, og der. Så tager vi det her wood her. Eller, ja, sticks, det er så nogle pinde på dansk, og wood, ja, det er så planker på dansk. Og så gør du simpelthen sådan her. Du tegner simpelthen det objekt, du vil lave, og der laver jeg så en hakke. Og så får jeg så et achievement igen. Jeg får mange achievements. Og så hakker vi simpelthen bare løs. Så indtil den dør, ikke? Okay, den er dejlig. Og du skal så lave et skjul for at overleve natten. For monsterne, de kommer og æder dig. Og så vil du gerne lige være sådan. Ja, det er flot. Så vil du så gerne lige være i sikkerhed, ikke? Og så mangler vi lige noget kul ud. Og så hakker skal så stille. Nej, det var jeg. Og så hakker vi så sådan skjul ud her, så vi kan gemme os i om natten. Det er meget praktisk. Og der jeg kan ikke se en rygende hatfis her, mand. Nej, jeg kan ej. Jamen, det kan jeg ikke. Det hjalp meget. Så går vi herud igen. Det behøver vi faktisk ikke. Så sætter vi alle vores sticks der, og så noget kul. Og så laver vi skal bare sige 28 stykker, sådan der. Vi skal lidt til års, hvis vi nu finder noget metal eller sådan noget. Ja, det kan man bruge til at smelte. Og så sætter vi så lige en fakkel. Okay. Kapang! Okay, nu er vi 100% fri med det her. Og der sker. Der smadrer jeg den igen. Det er ikke så godt. Og der er nogle monstre, der kan skyde. Det er nemlig skeletter. Så du vil sørge for enten at gå ned, ligesom jeg har gjort, eller også bare lave en kæmpe stor væg, og så bare have videre, så de ikke kan skyde dig. Men vi skal lige have den her med indenfor, så vi kan crafte ting, mens vi er ude, og sådan gå på opdagelse. Så går sådan op. Så er vi 100% sikre. Men du tænker sikkert, jeg vil lige se lidt mere, så du hakker lige et hul der. Men så kan edderkopper, de kan nemlig komme igennem. Så det vil du ikke gøre. Sådan der, au. Og så hakker vi lige noget mere ud. Det er simpelthen, hvad du bare skal bruge alle dine netter på. Du hakker simpelthen bare det her ud. Og så hakker vi så, og vi hakker bare løs, og så hakker vi endnu. Bare hakke. Nå.
En seng. Nej, det kan jeg ikke lave. Jeg kan ikke lave en seng, der skal du bruge 3 uld, og jeg kan ikke få uld for noget som helst. For det, jeg kan ikke. Lykke. Jamen, der er kommet en ny update, hvor man skal bruge et eller andet, der hedder Shears til at gøre det. Og der skal man, den skal man bruge metal til, min lille ven. Og det kan jeg sådan ikke lige finde med et hug. Men jeg kan prøve. Okay. Hakabukka, bukka, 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 bukka. Sådan der. Så det kommer hjem, så er der målstændigt hjem. Ja, det. I kan bare komme an, mand. Jeg har en hakke, jeg er ikke bange for at bruge den. Hov, hvad er det? Der er et hul. Fedt nok. Spiller det også ned på et tidspunkt. Det. Gør det ikke. Der er et få. Jeg kan bare ikke få noget af det. Lad være med at spytte på min computer. Der er sådan også en lille pige, som er hende der Dorteas lille, så hun står og spytter på min computer. Det er ikke sjovt. Jeg vil finde noget metal. Okay, der er blæksprutter. Okay. Ej, dræb dem. Er det bare det? Kan man lave Bitte. Kan man lave Det giver ingen mening. Dræb dem. Sig mig, tænker du ikke på andet? Okay, så dræber jeg de små bæster. Men kan man lave noget af den? Dø. Hvad kan man lave af den? Ikke noget. Ej, er det løgn? Det er sandt, du. Nå, så bare. Der får det. Jeg så nogle roser. Smukke roser. Nej, hvor er de bare beautiful. Og skal lige... Okay, det er kun middag. Vi har masser af tid tilbage. Hvad? Jeg tror også, at det kommer nogen at tage en video. Af hvad? Jeg tror ikke, der kommer nogen at sætte en video. Selvfølgelig. Er det ikke rigtigt, der er nogen, der vil se min video derude, ikke også? Nå, der er faktisk en dansker, der er på mig. Han ser den nok. Hvad? Der er en dansker, der er abonneret på mig. Okay. Det er ikke så sjovt. Hvorfor er der ingen, der kan... Kører jeg. Nu døde min hak. Ja. Nu døde min hak, så... Nå, nu går vi bare tilbage. Okay, den der var det. Dam. Grise! Det er himmelsk. Jeg kommer til at kalde det for en gris. Dø! Hvorfor kalder du mig en gris? En gang ikke. Der holder vi. Og der var en gris. Lige Så tig dog stille, Emeline. Jeg laver faktisk en video her, ikke? Og gør nu. YouTube. .com. Døj. Slå den. Bacon! Nu kommer jeg til at spise det. Jeg har ikke engang mistet noget liv, og så spiser jeg det. Bacon! Holder min cursor væk fra det. Hvad? Kan du godt finde ud af, hvor dit hus ligger? Ja, det ligger lige der. Seeds! Det er altså godt, du får seeds på wiregrass her, ikke? Hvad er det til? Det er sådan til, at man kan plante noget hvide. Så kan man lave kager og alt muligt. Man kan lave små kager, og man kan lave kage. Små og store. Hvad? Nej, man kan ikke lave det. Det er fordi småkager. Nå, det kunne ikke være. Hvad? Jeg gider snart ikke det her møg mere. Nu går jeg bare ind i det der hus og afslutter den her video, mand. Men jeg har ikke nogen hak, så jeg kan ikke komme derind. Og så er jeg bare... Hvordan? Punch the stone! Nå ja, det er dansk det her, så skal vi nok tale dansk her. Det er ikke engelsk, det er dansk. Wow! Men det er så sådan, du overlever din første nat i Minecraft. Og jeg håber, I kunne lide videoen. Husk at abonnere og subscribe på mig alt det der. Og håber, I kunne lide det. Sig hej altså! Hej!